Men jeg synes, historien er blevet sådan, at man godt kan være bekendt at sige det. Ja, vi er ude på skråplan, ikke? Det er det gode plan alligevel. Det ender det med. Historien ender godt. Og vi bor i Ennebølle, vi er tilflyttere og bor i Ennebølle. Og vores historie går lidt med, at det er fredet af udkantsmalere. Det er ikke dengang, han var ejendomsmæler, det er udkantsmæler. Han sælger et hus til os op i Ennebølle. Og vi er inde omkring Digtes galleri. Vi er på cykeltur her og kommer ind til Digte. Og jeg siger til min kone, jeg er flink i dag, skal vi ikke holde ind til galleri for alle andre cykelture, vi har haft? Der har min kone altid sagt, skal vi ikke lige holde ind her? Og jeg sagde, okay. Det var så lidt, vi kommer ind til Digte, og vi kommer til at snakke lidt om Virum, hvor jeg er født. Og så siger Digte, at min bror har været præst i Virum ved København. Og så kommer vi til at snakke lidt om huset, hvad de koster heroppe. Så siger min mand kommer om lidt, han er ejendomsmægler. Og så på den måde kommer vi lidt ind i familien. Og så der, hvor jeg vil hen med Johannes, er på et tidspunkt en påske for nogle år siden, der ringer Digte til os og spørger, om ikke vi kan tage os lidt af Johannes. Fordi Digte skulle i sit galleri, og Frede skulle udsætte ejendommen. Så de har ikke lige tid til at få ham ind og høre påskeprædiken lidt i Odense. Det vil Johannes ikke at høre den. Og vi har domkirken i Odense. Og vi har lyst til at køre ind med Johannes, om vi har tid til det. Og min kone er pædagog, og jeg har arbejdet med politiet i mange år. Så Digte mente nok, at han en god indfaldsvinkel. Hun havde støttet op om Johannes på vej derind. Vi kører op og henter ham, og der bor han i huset op i Snøde på det tidspunkt der. Og vi ruller jo afsted og kører ind. Og vi kommer sådan lidt til sidst, fordi på et tidspunkt, der skulle Johannes lige over til Danske Banks automat og hæve nogle penge. Og så kommer vi derover, og så står han med sin fløjelsbukser på og hat på, bowlerhatten, så siger han til mig, Flemming, jeg kan ikke mit kode, kan du den? Vi har kun mange ting igennem årene, den kode, den kan vi ikke knække, men du kan låne lidt penge også, hvis det er det. Nej, det gør ikke noget. Så tog han stokken og borderen, så gik vi ind i kirken, kom til at sidde lidt nede bagved. Og jeg tror, præsten hun hed noget med Richter, der holdt en udmærket prædiken, og hun fik ros af Johannes. Og da vi så er kommet sidst ind, så skal vi jo så først ud derfra. Men Johannes så bliver så optaget, for præsten var jo gået ned og skulle sige farvel til de 300 mennesker, der var der. Så der står Johannes og kommer i samtale med hende, og folk kan ikke komme ud. Han tænker slet ikke på, at det bliver nødt til at være sådan lidt. Så vi bliver nødt til at tage ham lidt under armen og gå hen til bilen. Og så siger han, at det var en bravende god tale, hun holdt. Hun fik 10 på Richterskalaen. Ja. Så regner vi selvfølgelig med, at vi skal køre hjem på Langeland, og vi regner med, at familien kan tage over. Men det sker ikke. Johannes siger, skal vi ikke tage i byen og spise? Jamen Johannes, jo, han vil give. Nej, men det løsnede lidt på det. Vi kører til Kataminde op, den fine fiskerestauration deroppe, jeg kan ikke huske, Roland Mathis. Og der sætter vi os jo ind der, og han går der en telefon, og så ringer han op og bestiller bord til 3. Jeg hedder Johannes Møllehave, jeg vil gerne bestille bord til 3. Ja, blev der sagt, og så var det i orden. Vi kommer op og får en rigtig dejlig menu, som han havde bestilt, og vi sidder og nyder samværet. Så kommer der en lidt ældre dame hen til ham og siger, er det ikke Johannes? Jo, siger han, han blev sådan helt glad for det. Må jeg trykke dig i hånden? Ja, det er særdeles gerne jo. Så jeg har også en datter med, må hun også godt komme og trykke dig i hånden? Og så slutter det, og så kører vi hjem af. Og så hver gang vi diskuterede et eller andet, han sad bag i, så slog han sådan på ryggen og sagde, det er rigtig Flemming, det er rigtig Flemming. Så han var rigtig dejlig at have med at gøre, så jeg håber, at vi passer ham godt på det.